Okay, hvad er det så, du godt vil fortælle mig om i dag? Jamen, i dag der vil jeg gerne fortælle lidt om kondi, og hvordan man måler kondi. Man måler kondi i konditionstal, hvilket betegner ens evne til at optage ilt i blodet. Kondital er meget forskelligt fra folk til folk, og det kommer meget an på, hvor meget man træner og hvor meget der er medfødt. Det gennemsnitlige kondital for unge mænd under 20 år er 50, mens det for kvinder er 40. Men efter 80 års, eller det går hurtigt ned ad bakke, og allerede når man er 80 år, er ens kondital halveret. Virkelig? Ja. Men generelt siger man, at mænd har 20% større kondital end kvinder. Ens kondi betegner ens evne til at arbejde med høj fysisk intensitet i lang tid. Kondition er i dag et vigtigt punkt på dagsordenen for mange, og mange går op i at træne. Man kan som hovedregel sige, at man skal træne i hvert fald 3-4 gange om ugen, hvor man lige træner en halv time. Det vigtigste er lige at få pulsen op at køre. Men man må selvfølgelig gerne træne mere, og allerbedst vil det være at løbe 2-3 gange om ugen og have en anden sport ved siden af. Det gælder også om at få en varieret sportsaktivitet, så man bedre kan bruge hele kroppen, så man ikke kommer til at overtræne visse parter af kroppen, da det kan være skadeligt i sidste ende. Så hvad betyder god kondition for dig? God kondition for mig betyder, at man ikke giver op, man altid fortsætter. Og man ikke tænker, nu er det regnvejr, nu løber jeg ikke, men man alligevel kommer ud og får løbet. Og man får gjort de her ting for sig selv. For selvom man måske lige skal trække sig selv i gang om morgenen til at gå ud og få løbet, så synes jeg bare, at det giver så meget mere, når man så har fået det gjort. Nå, men tak, og jeg vil vende tilbage til dig, hvis vi smuder døren her.